I samarbejde med andre zoologiske haver, der er der sådan noget, man siger, der er available wanted. Og samtidig bliver der overskudsdyr, som vi deler rundt og forærer hinanden. Det eneste, man skal, det er, at man skal betale for transporten, men ellers så får man den forærende. Og så var det fra Universum i Göteborg, at de skrev, at nu havde de en zebrahajhan i overskud på over 2 meter, om vi var interesseret i det. Og når man så ser på de zebrahajer, vi har i forvejen, så har vi jo nogle hunner, og vi har en han, og de har parret sig rigtig mange gange. Og æggene, der kommer fra hunnerne, har været tomme hver gang. Så vi tænkte, at måske er vores zebrahajhan ikke fertil. Han kan simpelthen ikke befrugte æggene. Så nu prøver vi at få hannen fra Göteborg, og se om han ikke kan parre hunnerne, så æggene er befrugtet. Vi vil jo rigtig gerne have nogle zebrahajunger, som vi kan dele ud til de andre akvarier, der kan udstille dem og fortælle om, hvor fantastiske dyr det er. Altså nu har vi fået vores zebrahaj hjem. Han går over i vores lille bagakvarie til oceantanken på 40.000 liter. Og der går han og skal vende os lidt til at være her hos os. Han skal lære at spise noget af det mad, vi tilbyder ham, og den måde, vi passer ham på. Og når han så er klar til det, så lukker vi ham ud i vores oceantank. Og der kommer han så til at møde de andre zebrahajer, og så må vi se, om han går til damerne på den rigtige måde.